Og Julie står der. Christina står ude, mens de strækker ud. Men jeg ikke tror, de er begyndt, så. Jo, jeg tror, de kører. De laver noget. Nu væltede de. Minuspoint. Den gamle TV-gæst, der ligger på sammen i sommerhuset, klar til at komme ind. Ja, det vinkes. Der vinkes. Hvad laver de? Det er tysk skiskole. Det er opvarmning. Der er Kai, han råber. Ja. De er bagved nogen. Kan vi lige få de der familiefædre på? Det bliver nu til vi starter. Tysk er det ikke også? Jeg tror, det er tysk. Hun er skudt. Og de skyder ham. Så ikke gør, som jeg siger. Nå, det er Tille Marken Tjelte. Ikke sådan lidt. A reenactment of Marie-Louise, det giver ikke pluspoint at tabe til skidstager i skideskolen. Det er ikke geværet. Jeg er ikke sikker på, at det giver pluspoint i militær at tabe til gevær.